Her under togbroen ligger der en bazar, hvor migranter de sidste 10 år har solgt genbrugsvarer illegalt. Bazaren har været med til at sikre migranterne en beskeden indkomst. Hvad hungrigheden siger til mig, hvad min mage siger til mig, det er ikke min hjerne. Hvad magen siger til mig. Men bazaren er lokalt blevet kritiseret for at være utryghedsskabende, og den har ofte haft besøg af politiet. Med lokale kræfters initiativ har bazaren nu fået en midlertidig tilladelse fra kommunen. Jeg hedder Ronny, jeg er fra Menneskebiblioteket, og jeg er en af initiativtagerne til bazaren under broen. Det er et projekt, vi har sat i gang, fordi vi synes, det er vigtigt at prøve at vise, at hvis man skaber en mere inkluderende ramme i byrummet, så kan man komme nogle mennesker i møde, som har et behov for det byrum, og som måske indtil da har haft en adfærd, som har forstyrret eller skabt utryghed for nogle mennesker. Og der kan man jo så prøve at ligesom eksportere problemet andre steder hen, ved at mure op eller sanere, eller hvad vi skal kalde det. Eller også så kan man prøve at sige, hvad er det problemet er, hvorfor gør det ondt, hvem er det, der generer, og hvad er det, der generer, og hvad kan vi så gøre ved det? Det er vigtigt for bydelen også, synes jeg, ikke? Så man ikke bare tænker, det er bare sådan nogle 20-knægte, der er her, ikke? Og det er det ikke. De er søde og rare, ikke? Og vi har det hyggeligt. Hvad kan man gøre? Skal man gå heller? Er det bedre? Nej. Skal man gå og skade folk for at få penge? Det er urimligt. Det er ubehageligt. Og det er derfor man måste göra något som man inte skadar någon och man kan få mat på bordet. Det er det allervigtigste. Og vi har set nu gennem det sidste halve år, at det virker, fordi adfærden er blevet væsentligt bedre. Der er fremkommelighed på fortorvet, og der bliver ryddet op hver dag. Og der er ikke noget politi, og der er ikke noget utryghed, og der er ikke en masse råben og skrigen. Bazarens tilladelse gælder indtil udgangen af 2025. Jeg håber, at vi også vil være her bagefter. Ellers så tænker jeg, så har vi i hvert fald ikke lykkes med det, vi gerne ville, nemlig med eksemplets magt at vise, at man kan godt gøre et oplevet immigrant-adfærdsproblem til et kulturelt tilløbsstykke, hvis man bare prøver at samskabe med dem, der ligesom har en andel i det her.